Gennem 4 måneder har vi læst en masse litteratur, besøgt en masse forskere og kunstnere, der beskæftiger sig med området. Efterfølgende har vi lavet 5 små danseuddrag, som vi har præsenteret for nogle forskellige testningsgrupper. Og halvdel af testpersonerne har oplevet med sansestimuli, og halvdel har oplevet uden de yderligere lag af sansestimuli. Nogle af scenerne har der været en ekstra lyd, for eksempel gispende lyd, åndedrætslyd, sensuelle lyd. Andre scener har de haft påvirkning ved kulde ved fødderne, eller påvirkning ved blæst i ansigter, eller vand ved ansigt, eller de skal simpelthen på nogle tidspunkt holde helt tæt om hinandens liv og være helt i en fællesskab, da de oplever værkene. I denne scene, hvor publikum, testpersonerne hedder kugle ved fødderne, gjorde at hele deres oplevelse af dansen, den blev fokuseret på fødderne. Efterfølgende blev dansen beskrevet ligesom med vendinger, eller hun hedder begge fødderne på jorden, hun holdt balancen på sine fødder. Så det var ligesom mængden af kuglen var lige proportionel med den måde, det blev udtrykt på. Den tredje scene, hvor det var nogle intime viskelyde. Gruppen med yderligere høresansestimuli oplevede scenen som sensuel, erotisk og som en meget støbte og spændende scene. Testpersonerne var meget tættere på deres følelser og deres seksualitet, og dansen blev også beskrevet derfra med nogle stærke paralleller af den lyrespor, vi havde lagt det. Hvor gruppen uden sansestimuli, de oplevede danserne som arrogant, scenen som overfladisk, og de slet ikke kunne forholde sig til scenen. Hvis vi skal samle det, vi har lært fra den her testning og undersøgelse, er der går en klar mønstre, der går igennem i de grupper, som oplever dansen, akkompagneret med yderligere sansestimuli. De oplever værkene på en helhedsorienteret måde, og de oplever med en stor mandfoldighed. Og det er der, fordi jo flere kanaler vi kommunikerer dansen og kunsten igennem, jo flere nuancer kommer også igennem til publikum. Og det er grundstenen til det her vigtighed ved det her arbejde.